og 12. Er du klar? Ja, det tror jeg. 45 sekunder. Du skal hætte dig ind lige så voldsomt, som Andreas han gjorde. Vi tæller ned. Vi siger 3, 2, 1. Og sådan der. Lige præcis. Så er det bare godt gået, Annie. Den tæller dig ud af. Ja, bare bliv ved, bare bliv ved, bare bliv ved. Så er det godt gået. Og indtil videre, så vi kan se, har Annie altså lidt andet taktik. Hun skal bare stille og bevæge hovedet. Men læg mærke til øjnene. De kigger op på slægtælleren. Ja, og der er 30, under 30 sekunder tilbage, Annie. Og det skal gå lidt hurtigere, Annie. Kan vi få rystet hovedet lidt hurtigere? Sådan der. Jeg er hvad så får du kan spille det. Det kan altså være, at man bliver en lille smule rundstanset af den her lille konkurrence, men sådan er det altså. Og Annie fortsætter ud af. Ja, jeg skal lidt herfra. Kom nu, op med hænderne. 8, 7, 6, 5, 4, og vi ved, 3, 2, det sidste, 1, og så. Annie, kom herover, og vi vil give en begge to en kæmpe hånd. Det var altså noget af det, der i Rock & Roll.